God eftermiddag, og tak fordi jeg må komme og fortælle om store drømme og knuste hjerter. Der findes mange forskellige slags medfødte hjertesygdomme, og nederst på sliden kan I se 11 tegninger af forskellige typer, og i dag vil jeg kalde dem knuste hjerter. De øverste billeder viser børn og voksne, som jeg har opereret for medfødt hjertesygdom, og som har givet tilladelse til at må vise billederne i dag for at fortælle deres historie. De patienter og deres familier, de har store drømme for deres fremtid. Os, der arbejder med det her felt, vi har store drømme for, hvordan vi behandler dem bedst muligt i dag, og hvordan vi finder den bedst mulige behandling til dem i fremtiden. Jeg vil gerne bruge de næste 10 minutter på at trække med ind i de knuste hjerters univers og gøre det ved, at vi følger et par børnene på billedrækken. Så det er jo Søren Kierkegaard over i år, så vi kan jo kalde den ene Søren og den anden Regine. I det normale hjerte har vi to kamre. Det blå kammer modtager blodet fra kroppen og sender det ud til lungerne, hvor det iltes, og det røde kammer modtager blodet fra lungerne og sender det ud til kroppen. Søren er født med et hul i hjertet, og det betyder, at det røde blod løber på den blå side og belaster hjertet, så det bliver svagt. Regine er født med et langt mere kompliceret og dårligt hjerte. Hun mangler hele det ene hjertekammer. På Søren Kierkegaards tid, så ville Regine ikke overleve ret lang tid efter fødslen, og Søren ville næppe overleve konfirmationsalderen, end sige nå at forelske sig. I dag ser det anderledes ud. Søren har forventet en operation foran sig og kan derefter leve et normalt liv. Regine, hun vil formentlig få opdaget sin hjertefejl i fostertilværelsen nu. Vi vil planlægge hendes fødsel på et Aarhus Universitetshospital, fordi hun kræver behandling fra starten af. Og så vil hun gennemgå en 3-4 operationer. Hun vil formentlig skulle hjertetransplanteres som i en ung alder, og hun vil altid have nedsat fysisk formåen, men hun kan sagtens have en rigtig fin livsstil. I Danmark bliver der hvert år født ca. 500 nye børn med medfødt hjertesygdom, og vi har kooperet for det siden 50'erne. Det betyder, at der er 18-20.000 mennesker i Danmark i dag med knust hjerte, men dog med plads til drømme. Den her kurve illustrerer, hvad der er sket med overlevelse efter hjerteoperationer, når vi kigger på, vi startede i 50'erne og så til i dag 2013, hvor mere end 98% vil overleve en hjerteoperation. Den kurve, den kommer jo også til at vise, hvad der er sket med fremskridtet og udviklingen gennem den periode. Hvis vi vælger bare at kigge på det sidste årtusind, så vil patienter, der bliver født ligesom Søren, de vil have det været i live rigtig mange af dem. Og hvis I kan se patienter, der ser ud som Regine, selvom der er sket rigtig, rigtig meget, så er der stadigvæk plads til forskning og udvikling for hendes hjertefejlstype. Det, der er sket med udvikling og forskning gennem årene, er, at der er udviklet rigtig mange nye operationsteknikker. Vi er kommet langt med materialevalg. Vi diagnostiserer sygdommene bedre og tidligere, og nu diagnostiserer vi faktisk mange af sygdommene helt ned i fostertilværelsen. Og der er også begyndt at komme sådan nogle spæde forsøg på at behandle nogle af de her sygdomme allerede i fosterlivet, sådan man kan begynde at drømme om, og de her børn kan fødes til et rask hjerte. Her i Aarhus koncentrerer vi os i øjeblikket om flere forskellige ting, men hjertefunktionen har stort fokusområde for os. Vi kigger blandt andet på fiberretningen af musklerne i hjertet, hvordan de viser sig ved de forskellige sygdomme, og hvordan man måske kan påvirke dem på forskellige vis. Vi er rigtig interesserede i, hvordan man kan modulere hjertets sammentrækningskraft, fordi det er væsentlig betydning for, at man kan få optimal hjertefunktion. Og vi har også interesseret os rigtig meget for, hvordan hjertet arbejder sammen med lungerne, og har blandt andet vist, at hvis ens hjerte nu ser ud som Regines hjerte med kun ét hjertekammer, så kommer lungerne til at betyde utrolig meget, fordi de kommer til at fungere som en slags hjælpemotor, som trækker blodet ind i brysthulen, og dermed hjælper hjertet til at føre det videre frem, selvom man kun har én hjertepumpe. Så det er jo ikke nok bare at undersøge de her patienter, vi er også nødt til at sammenligne dem med nogle jævnaldrende raske, og vi undersøger dem også i aktivitet, fordi vi er jo nødt til at vide, hvordan deres normale liv foregår. Så det her billede viser en rask ung mand, der ligger på en liggende cykel og får scannet sit hjerte. På det her billede ser en rask ung kvinde, som er ved at få målt iltoptagelse, altså kondital, og få målt blodgennemstrømningshastigheden. Og dem bruger vi til at sammenligne for eksempel med Søren. Søren han er fået lukket sit hul i hjertet. Han har det rigtig godt nu. Han er faktisk ude at løbe sin første maraton. Så han er god. Han performer 100% eller mere, når vi sammenligner ham med sine raske kollegaer.
Regine derimod, når vi sætter hende op på de her instrumenter, så vil hun kunne klare omkring 85% af det, hendes jævnaldrende kan klare. Det her billede er også meget godt til at illustrere, hvad det er for nogle mennesker, jeg har den store fornøjelse at arbejde sammen med. Det er unge, dybt engagerede, entusiastiske medicinstuderende, læger, fysioterapeuter, som dedikerer deres fritid eller tager simpelthen tid ud af deres studie til at være med til at frembringe den nye viden, vi skal bruge til, at vi kan gøre det meget bedre i morgen. Vi har i Aarhus en helt unik mulighed for at teste patienter og raske menneskers hjerte ved, at vi kan undersøge dem i vores MR-scanner. Det er den, I kan se her til højre. Og vi har fået bygget sådan en plastikcykel, vi kan montere på scanneren, så vi kan have dem i aktivitet og så samtidig undersøge deres hjertefunktion. Og det giver nogle helt specielle muligheder. Blandt andet har vi med Regine og hendes type med det ene hjertekammer kunnet se, at når vi sætter dem til at bevæge sig ind i sådan en scanner der, så kan man sige, sådan populært sagt, så er det faktisk rigtig sundt for deres hjerte at være aktiv, selvom det skulle man måske ikke tro, når de kun havde et kammer. Men sådan er det. Hjerterytmeforstyrrelser er noget, der også er helt egnet for de her patienter, som har en medfødt hjertesygdom. Rytmeforstyrrelserne har deres egne baner inde i hjertet, har vi kunne vise. Vi har også kunne vise ved nogle af vores undersøgelser på grise, at den problemstilling, man har, når ens hjerte løber alt for hurtigt, der ser det faktisk ud til, at den er aldersafhængig, forstået på den måde, at de små nyfødte hjerter, de tåler det her meget bedre, end jo ældre man bliver. Vi har også kunne se ved nogle af vores griseundersøgelser, at fostre, som bliver udsat for hurtig hjerterytme, og det er noget, der virker meget belastende på et fosterhjerte, der kan man faktisk gå ind og hjælpe det hjerte med noget så simpelt som at give moren sukkervand. Så det er sådan en lille sjov detalje. Så det fulde liv, det handler jo ikke kun om at have et helt hjerte. Det handler om et helt liv, og til det, der hører livskvalitet. Så det er klart, at det er også vigtigt at prøve at finde ud af, hvordan de her patienter de opfatter deres egen situation og livskvalitet. Og heldigvis har det vist sig, at hovedparten af dem, de synes, de har en lige så god livskvalitet som dem, som har et normalt hjerte. Når vi kigger på deres psykiske forhold og deres uddannelsesforhold, så er det sådan, at der har vi kunne pege på nogle områder, hvor vi er nødt til at have mere fokus på, hvor vi godt kan hjælpe dem bedre, end vi gør i dag. Job, familie og det at have børn, det hører med til mange menneskers liv, og det gør det selvfølgelig også, hvis man har et knust hjerte. Og de undersøgelser, vi har kunnet lave inden for det her felt, har også været med til at hjælpe os til at kunne pege på nogle helt specifikke områder, der var relevante og prøve at have lidt mere fokus på i fremtiden. Så samlet set kan man sige, at det går jo rigtig godt for de her patienter sådan i store træk, i hvert fald hvis vi kigger på Danmark. Men vi behøver jo bare kigge ud over vores egen grænse, og så kan I se den øverste række børn, I kan se på billedet. Det er nogle, jeg har opereret i Uganda og på Jamaica. Og i de lande, der ser det jo helt anderledes ud. I de lande, der vil hovedparten af de her hjertefejl, dem vil de slet ikke kunne behandle for. Det er faktisk sådan, at hvis man kigger på, hvad de kan behandle for, så vil det være de her tre, som er tre af de letteste, hvor de andre børn de så får lov at dø af deres hjertefejl. Og ofte vil det også være sådan, at i de lande, så vil man kun kunne operere for de her medfødte hjertefejl, hvis der kommer et team forbi, for eksempel fra Danmark, og hjælper dem med at behandle børnene. Når vi tager afsted på den slags missioner, så sikrer vi altid, at vi har et stort tidsforbrug til at uddanne de lokale, sådan at de forhåbentlig på sigt selv kan overtage og varetage behandlingen af deres patienter. Så I kan nok forestille jer, at de her familier, børnene, sygeplejerskerne, lægerne, vi arbejder sammen med i de lande, de har store drømme for deres fremtid, og de drømmer om, at de kan få det, ligesom vi har det. Så med den udviklingen, der har været gennem de sidste 50-60 år i Vesten, så er der jo selvfølgelig, synes jeg, god grobund for at håbe på, at der sker rigtig meget i de kommende år, både for patienter i Danmark og i udlandet og for alle. Og jeg tror så ikke, at Søren Kierkegaard han tænkte på knuste hjerter, dengang han sagde, at hjertets renhed er et vilde et. Men jeg kan sige på vegne af alle os, der arbejder med det her felt, at vores rene hjerter vil et, og det er at forfølge vores store drømme. Tak for opmærksomheden.